Du kører bare en intro, som du plejer. Dit yndlingspodcast. Velkommen til i dag. Det er godt at se jer igen. Det er hyggeligt, og det er nice. Hvem skulle tro, at 2026 år Untitled stadig lavede content, var? Ja. Det var sgu ikke her, på med det her niveau. Min bingoplade. Lidt en teaser for, hvad det er, der også står sikkert i titlen af videoen. Ja. Inden vi starter, er det en episode, hvor vi skal se fremad i tiden. Vi skal læse fremtiden, spå om, hvad der sker. Så er det vigtigt at sige, at i dag er det lørdag den 17. januar. Klokken er 17:43 nu. Ja. Så alt, hvad der sker herefter, tæller. Ja, bingoplade. Simpelthen spå fremtiden. Ja. Nej, spå 2026. Lige på hårdt. Jeg siger, at Trump bliver skudt. og det fører så til en amerikansk borgerkrig, forestiller jeg mig. Og det er ikke så meget med hiphop at gøre sådan, med dansk rap, men det har jeg på min bingoplade. Og jeg synes, det er noget lort, hvis jeg ikke må komme ind i USA på baggrund af, hvad jeg har sagt på Untitled. Men det er jo heller ikke det, vi håber. Men skal vi lige starte med formatet? Skal vi lige starte med, hvad der kommer til at ske? Sorry. Fordi det er jo, at vi har hver skulle finde 6 ting, der kan ske. Nogen har fundet flere, nogen har fundet mindre. Jeg er gået rundt og grublet over det. Ja. Lang tid uden at kunne finde på noget. Udover at Trump bliver plukket i flæser. Det er ikke, fordi vi har planlagt den her episode i nok et par måneder. Ja. Men i hvert fald, vi har 6 postulater, forudsigelser for, hvad der sker i 2026. Vi gennemgår dem en efter en. Markus har startet. Og så ser vi om et år, hvis eller når vi laver den her episode, hvem havde ret. Ja. Og vinderen får et eller andet. Hvad skal det være? Det har vi ikke talt om. Hvad med, man må give den anden en flad? Så hårdt man vil. Er vi ikke sådan et... er det fucked up? Er vi ikke sådan anti-vold? Men jo, det er lidt sjovt. Det er rigtigt. Vi er anti-vold. Også fordi vi har siddet og snakket om content. Man må klippe den anden skaldet. Det kan du ikke. Kan du ikke det? Er det for meget for dig? Jeg synes, I skal skrive i kommentaren, hvad I... Jeg stemmer på skaldet. Ja, og hvis I skriver i kommentaren, hvis Markus skal være skaldet, fordi han tager fejl. Det er også fordi, du har et lidt andet forhold til dit hår, end jeg har. Ja, altså jeg har vitterligt en hat på altid, så det er pænt fucking ligegyldigt. Jeg har jo faktisk ikke rigtig gået med kasket, eller hat, eller noget i herovre. Jeg har den der nej, det er faktisk sidste episode. Du har... Jo, du har sgu den der Kangol. Ja, den havde sidste episode, ikke? Det er også sejt. Ja. Det må du også, fordi du er fransk. Men det er også fordi, at det I ikke ved derude, det er, at vi laver jo ikke noget. Vi ligger jo bare i en kasse og kommer frem til Untitled. Ja, det er kun nu. Altså, det er kun en dag om måneden, vi... Ja, nå. Ikke ligger på sofaen, men det gør vi jo alligevel. Ja, det er det. Hvad hedder det? Og hvis vi er lidt fjollede i dag, eller i hvert fald jeg har en undskyldning, jeg er fucking mange tømmermænd. Jeg har det der med, og det er lidt creepy, jeg ved ikke, om jeg skal tage det alvorligt, men nogle gange, når jeg har rigtig slemt tømmermænd, ikke, så får jeg lidt sådan ud af kroppen følelse. Jeg kigger på min hånd, og jeg føler ikke, det er mig, der styrer den. Det er fucking weird. Det er måske ligesom lidt nytår, for dybt. Eller dagen efter nytår, der havde jeg det meget sådan også. Ja, det snakker vi ikke om. Nej, jeg havde det dårligt. Ja. Men også velkommen til 2026. Fedt. Bingo. Trump bliver skudt, og det skaber sandsynligvis, eller bliver ligesom roden til en amerikansk sådan civil war. Men det kunne også være, at der var en civil war, og så blev han skudt. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg tror bare, at Trump bliver skudt. Luk mig stadig i USA. Altså, civil war betyder ikke, hvad han bliver skudt, og hvorfor han bliver skudt, det kan være forskellige ting. Ja, det er dumt, at jeg siger også det der. Jeg tror bare lige, Trump bliver skudt og dør. Wow. Ja, for han er jo blevet skudt tidligere. Han mistede på millimeter, ikke? Jo. Hvis han gjorde det. Ja, fedt. Konspirationer. Ja. Så tager jeg en. Ja. Lad os blive det politiske landskab. Fordi jeg tror, at Lars Løkke Rasmussen bliver statsminister. Okay. Og nu er vi jo et kommunistisk, religiøst foretagende, hvor at han måske ikke stemmer over med vores værdier. Eller, det gør han ikke. Untitles værdier, hvad vores enkelte værdier er. Vi kan ikke lide ham. Eller han er sjov. Untitled kan ikke lide Lars Løkke. Ej, vi er ikke fans. Om vi kan, og Markus kan og Frej kan, det lader vi være op til sådan lidt. Okay, ja, på den måde. Untitled branded har intet... katolsk kommunistisk, nej. Ja, katolsk kommunisme. Men uanset hvad, så tror jeg, han bliver statsminister. Hot take, synes jeg. Altså, det er 17... Hvad har vi i dag? 17. januar? Januar, ja. Jeg tror jo ikke på det, men han arbejder i hvert fald for det. Det gør han. Det er der, han er på vej hen. Ja. Jeg læste, at han er Moderaterne gået betydeligt frem efter
Han har løbet ud og røget. Ja, det er også... hvis jeg så... jeg vidste ikke, han kunne løbe i første omgang. Altså, sådan, det havde jeg ikke forestillet mig, at jeg skulle se. Men hvis jeg... jeg er sikker på, at hvis Mette Frederiksen, hun løber og ryger, så vil hun altså også gå op med meningsmålingerne. Så det er bare det, der skal til. Det er dansk politik. Løb, tænd en smøg, også en pive, hvis det skulle være. Så... hvad hedder det? Fair. Ja, okay, men skal vi over i hiphoppen lidt? Ja, skal jeg tage en til? Tag en til. Jeg tror, at i år er der, hvor Gilly, han udgiver et album, og er den hurtigste til at gå platin nogensinde i Danmark. Okay, det er fandme også at have tænkt. Tror du, han kan lave så god musik? Eller sådan igen, eller hvad man siger. Jeg synes, Gilly er nice, legende. Ja. Men al hans musik de sidste mange år har der været... Ja, men han har ikke udgivet selv, hvad jeg kunne se, og min research var meget begrænset. Okay. Det har været en blanding af ChatGPT og Googles AI. Det første, der kommer frem nu. Meget den, der siger, man må ikke læse det, men nu læser det selv. Det er vist Rasmus Sebak, der har rekorden nu. Okay. Eller måske Gops. Den hurtigste platinplade. Ja. På 2 uger, tror jeg, det var. Okay. Bakken havde det, ikke? Så jeg tror... Crazy take der. Gilly. Han udgiver Island. Ja. Album hurtigt til at gå platin. Nogensinde i dansk musikhistorie. Okay. Spændende. Det glæder mig til at se. Jeg har Setting the Record Straight. Ja. Skuddet. Interviewer Casey. Den er god. Det tænker jeg nok også, du vil synes, den var. Ja. Det er meget en måde. Er det så i et format, hvor at de beefer, eller begraver de i stridsøksen og bliver venner? Måske slutter af på sådan et akavet farekram, hvor de sådan lige klapper 2 gange på ryggen. Ja. Lige for sådan, nu er vi venner. Jeg kan se det for mig. Eller måske, hvor man ikke rejser sig op, men sådan lige over bordet, sådan lige prøver. Ja, det tror jeg, du har helt ret i. Det bliver, hvor det er de... hvad hedder udtrykket? Squasher? The beef? Ja, der bliver nikket bag kameraet. Podcast. Ja, næste episode kan vi snakke tysk, eller engelsk hele episoden, det kunne vi. Hvorfor? Fordi vi er international. Ja. Og tysk er jo ikke så international. Vi kunne også snakke kinesisk, det kunne være fedt. Vi kunne bare lade som sådan noget kinesisk, så tror folk det er rigtigt, og så laver vi undertekster. Altså, det er en fjollet idé. Hvad hedder det? Bingo-plade. Hvad har du med? Bingo-plade. Jamen, vi går hurtigt igennem dem. Ja, sorry. Jeg kan godt mærke, at der er nogen, der er sultne. Nej, ja, men det er ikke... hvad hedder det? Nå, men så lad mig tage endnu en... en hip-hop-relateret. Jeg tror... også i forlængelse af, hvad vi måske skal tale om bagefter, vi har lavet den her bingo-plade. Men Baby Bino udgiver det kunne være projekt, fucking fedt. Laver et form for comeback. Må man kalde ham et vennerforetagende? Bino. Ja. Det må man godt. Og det glæder vi os til. Ja, comeback. Og det er jo det her med, at hvis han annoncerer det i aften på Køl, vi skal til senere, ja, måske vi skal til senere, måske gøre noget, så er forudsigelsen inde. Ja, det er faktisk, så er det godt, du sagde det nu, ikke? Fordi du sagde faktisk også tiden. Sygt, egentlig. Du har tænkt over det. Jeg tænker jamen, så er der jeg til bingo-pladen, og det fandt jeg bare lige på nu. Vi interviewer Baby Bino. Er det mere end, at du kan man godt sige det? Kan man godt putte det på en bingo? Nå, så kan jeg jo også sige, at jeg tror, at vi interviewer Westmo. Og så må man jo finde ud af, om det nogensinde bliver til noget, det interview. Jeg tror, vi laver en til episode. Okay, vi har jo lidt en track records for at lave interviews, der ikke kommer ud. Så nu ved man jo ikke, om nogen af dem er planlagt. Ja, okay. Det var en dårlig en. Men så siger nej, det må du godt. Og jeg synes, det er fedt, du manifesterer. Ja, tak. Jeg synes også, at vi interviewer en masse seje artister. Men jo, Bino på podcast. Åben invitation. Kom og leg med os. Vi er ret sjove. Nej, ikke leg med os, dude. Eller hvad? Hvad mener du med lege? Sådan lege. Vi leger bare. Ikke seksuelt? Nej, what the fuck? Okay. Der spidte din hjerne går derover med det samme. Ja, ja. Du var tænkt på sådan noget Brio-tog, eller spille Matador, men sådan, skal vi have sex med Bino? Bygge Lego-sæt. Ja. Jeg spurgte også Markus, da vi satte op, sådan, om naboerne tror, han laver OnlyFans, fordi det er meget sådan... Ja, men det her lys... Vi har fået et setup, der er semi-professionelt. Ja, vi er op igen. 1000 subscribers, og det fører mig lidt til den anden bingo-ting. Var det min tur, eller var det din tur? Lad os bare køre. Jeg tror, vi har så mange. For min anden... Ja, det er min sidste, det her. så det har jeg ikke. Ja. Men det er, at vi får 5.000 subscribers. Woohoo, yeah! Klap i hænderne. Og det er jo også måske lidt at manifestere. Det er jo ikke noget... Altså, så skulle vi købe ulovligt, eller sådan ulovligt, så skulle vi købe
Ja. Fake subscribers. Altså Og ud så, af, ud du af ved- de 2, du har sagt, så ved jeg ikke, hvad for en der er mest realistisk. Hvad hedder det? Ja, men hvad tror du? Tror du, det er realistisk med 5.000? Altså, vi har først fået, efter 7 år, har vi fået 1.000. Ja, vi havde også en... Men er det ikke eksponentielt, ja, det der med, og så- med subscribers? Og så plateauede den. Ja. Og så i lang tid, fordi det gik rigtig hurtigt. Og så ned, og så... Det ved jeg ikke, om det gjorde. Nej, Men det ved det jeg gjorde ikke. det, siger vi. Hvad hedder det? I hvert fald, så kunne jeg godt tænke mig, at vi havde 5.000. Ja. Altså, jeg var også ved at sige 10.000. Det havde jeg faktisk skrevet, og så slettede jeg det. Altså sådan der. Jamen, jeg har skrevet 2.000, og var så lidt uha, var. Har du skrevet 2.000? Det er en af mine... Mål? Nej, en af de her... Hvis nu vi ikke havde nok, kunne jeg nævne det. Ja, hvad hedder det? Hvor meget har sådan dem, vi lidt sammenligner os med? Altså, hvor meget har sådan noget setting the record straight? Altså, men han er jo også bare overlegen i forhold til det. Ja. Men jeg ved ikke, om sammenligner vi os selv med Anton Nørbæk, hvor meget har han? Altså, er det overhovedet realistisk? Er der 5.000 mennesker, der kunne finde på at give en fuck om det her bullshit, vi laver overhovedet? Ja. Ja. Altså, hvis vi interviewer Baby Bino, så skal vi have 5.000. Okay. Så fortjener vi det. Så det er lidt sådan en, ligesom, hvis jeg ikke har røget smøger i en måned, snart ikke har, så må jeg gøre det her. Ja, Sådan en form for gulerod. så skal I give os. Så hvis vi får 5.000, så må vi godt gøre det. Altså interview Baby Bino. Ja. Men vi må ikke før. Ej, jeg føler, hvis vi får 5.000, så må vi interviewe lige... Altså, så er vi oppe på et niveau, der hedder Kanye West, er det? Jamen, jeg var meget på J. Cole, men Kanye er også værd til den der. Ja. Så det er faktisk et realistisk. Altså, det er også mere interessant, ikke? J. Cole, hvor kedeligt er det? Så skal han bare sidde der og disse os, ligesom han dissede Pump i 2016. Ja. Som åbenbart, hvad er det for en trend, at vi er i 2016? Jeg troede, vi var i 2026. Jeg forstår det ikke rigtigt. Bro, jeg går igennem min kamerarulle. Det var ikke godt. Jeg har ikke noget på 2016. Ja, jeg har masser. viser os, hvor Jeg har fucking faktisk spillet af stenet et menneske jeg er. Hvor du skulle arbejde juleaften i Netto. Fuck, hvor stenet. Hvor du sådan skriver, eller ferie, og så står du der med din stretch, hvilket jeg ikke vidste, du har haft. Undskyld. Livet. Ja. Nå, men skal jeg bare køre dem ud af? Ja. Sorry. Nej, det er okay. Hvad hedder det? Hvad har vi ellers? Jeg har at... lad os tage en af de lidt nede. Jeg tror, at Søndergaard stopper og laver comeback, inden 26 er færdig. Han har en stor, jeg stopper. Lidt kajsenat over det. Gør man, har Kajsenat gjort Ja, han det? har Er det sagt, noget, han man stopper. gør som streamer? Siger Men man stopper? jeg ved ikke, om han så kommer tilbage, men Kajsenat siger, han stopper. Og jeg Men føler hvad gør lidt, man så i stedet? Så at du lever livet. Så har man bare nok penge. Ja, I Har guess. Søndergaard nok penge til at kunne leve resten af livet? Har han ikke været på Euroman cover? Har man så nok penge, når man har været på coveret der? Ja, jeg tror jeg. Hvor meget er nok penge også? Det er nogle dybe 10 spørgsmål. millioner? Men jeg tror Jeg ved simpelthen, han ikke, det kommer stopper. vel an på, hvad en standard er. Og det kunne måske være, fordi at jeg har en anden, der hedder, at der er en dansk større creator, der siger N-ordet. som den er hvid. fed. Hvem er det? Dansk. Og det ved jeg ikke. Det Den er kunne være. fucking grineren. Men jeg tror lidt, vi er ude i en PewDiePie-incident. Hvad er N-ordet? Vil du sige det lige hurtigt egentlig? Så vi ikke er i tvivl om... Hvis du skal vinde den her, så skal vi også vide, hvad det er for et ord, du snakker om. Jeg ved ikke, om det er Nikolas, eller... Det kunne det være. Nigeria. Ja, det kunne det være. Eller det der andet Det er også land. fordi, jeg ikke har nok tiltro til, at du biber, hvis jeg siger det. Så jeg kan bare sige... Kan jeg giver dig det pas. Ja. Halv afrikaner. Jeg må 100%. Jeg giver dig et halvt pas. Så skal vi have en anden, der er mixed, som der giver dig også et halvt pas. Og så må du sige det. Okay, det var mærkeligt, det jeg var ude i. Nå, men det tror jeg i hvert fald er en af de ting, der sker i år. Det er, at der er en dansk creator, der siger N-ordet Men på har du stream. et bud på, hvem der er? Jo, men jeg er helt klart fra med Joe. Der står der helt efter en eller anden TV2. Hvad med? Helt kongepræstation har I spillet, by the way. Anbefaling. Rigtig dårligt tv, men hold kæft, det er godt. Hvad spillet, jamen det giver ikke mening. Når spillet? Ja, det giver ikke mening, det program, men det er rigtig godt. Og så var den der med pokeballen. Ja, og så kommer man op på hvad hedder det der, i tårnet på Sø, hvor de sidder og laver stream, hvor Bjerrehus og en eller anden sidder. Ja. Og så kommer man til at sige N-ordet i en eller anden sang, og så er man sådan... Det er et fucking fedt take. Ja. Og Men det må jeg godt også tage den? Ja. Altså være en del af den. Men du har jo kun 2, der skal give mening. Jeg har jo været... Det er jo bare på grund af, at du kan jo gætte på 10 ting, og så sandsynligheden for, at du har ret, er jo meget større, at du vinder. Nå, men så er det den, der er flest. Det er mere, laver vi procentmæssigt. Altså ud af, okay... Så har du 2. Og jeg har altså, 3, fordi du lige tog Bino. Nå, men... Har jeg ikke flere? Har du ikke flere? Havde jeg ikke flere? Altså, har jeg ikke sagt flere end Du har 2? sagt 3, ikke? Du har sagt Har jeg sagt Lykke, mere?
5.000 subscribers, og så Bino på podcast. Har jeg sagt noget med lykke? Nej, det var mig. Trump blev skudt. Nå ja, det Ja. havde jeg. Det er også lige meget med lige at finde ud af det. Så tror jeg, at Toto Tango bliver booket på Rising i år. Okay. Jeg opper den, og så siger jeg, Toto Tango åbner orange i år. Er det ikke blevet offentliggjort, hvem der skal det? Det ved jeg faktisk ikke. Ja. Og egentlig ikke, Er det ikke skal jeg også bare lige hurtigt... Ikke alpaca. Alpaca. Men gjorde de det ikke sidste år? Nej, det var hende der, Nå ja, hende der som pigen. hedder... Jeg kan ikke huske det. Damen, tror jeg først. Hende der, så længe jeg er sexy. Ja, dame. Hvad hedder det? Det er det, hun synger, så vi lige ved, hvem der er, vi snakker om. Hvad er det, hun hedder? Jeg kan ikke huske det. Annika, tak. Ja. Det, Tak bag kameraet, person det er ligesom spøgelser. til teater, hvor der sidder en nede, læser manuskriptet, og lige siger ordet, vi mangler. Det er faktisk derfor, vi kigger derhen nogle gange, på grund af, at der står, vi har sådan et script. Ja. Hvad hedder det? Meget scriptet podcast. nu står der der, at jeg skal smile og ligne en vinder, kan jeg se, der står. Hvad hedder det? Der er en bingo der. Jeg tror ikke, Troels Lund, han er i politik efter 2026. Den smider jeg lige på, faktisk. Men det tror jeg ikke, der er nogen, der tror på. Det er jo sådan den er gratis. Det er jo sådan, den er gratis. Ligesom at jeg har også skrevet, at både PSG vinder Champions League. Jeg kan ikke se så langt, jeg har ikke briller på. At PSG vinder Champions League, og Frankrig vinder VM. Men det er jo også noget, der sker. Den er også gratis. Okay, den er også gratis. Jeg siger, at Danmark ikke kvalificerer sig til VM. Den er også gratis. Vi har jo snakket meget om det her med, at Markus sagde, at vi elsker slutrunder. Og kæft, vi er en hund for slutrunder. Ja, det kan vi kan virkelig godt lide det her med grille. Ja. Nu har jeg jo smagt halloumi for første gang. Hvad synes du egentlig om det, Frej? Bro, det er jo en cheat code på livet. Yes, sir. Altså, det er jo fantastisk. Jeg laver fried halloumi burger. Den var god. Den var fucking god. Det var, altså det her med, at jeg må kalde det aftensmad, er jo ikke okay. Tzatziki, halloumi, som er paneret og kommer i deep fryeren, i en burger. Ja. Og så noget, jeg havde glemt, det var fordi Frej, han lavede mad til mig forleden. Nu skal I lige høre, om hvor godt det var. Noget, jeg havde glemt, der var fucking fedt, og det var ikke rigtig, fordi det var noget, du lavede, du puttede det bare ind i ovnen. Men jeg havde glemt de der pomfritter. Salt and pepper fries. Ja, fuck, de gode. Jeg havde glemt, de eksisterer. Også fordi de er så tynde, hvor at de var bliver det, man sprøde hver plejede at få dem? Var det på Mac'en, man kunne få dem en gang? Det kan godt passe. De er så tynde, at de bliver sprøde hver gang. Ja, det er faktisk så godt. du kan ikke lade dem bløde. De bliver ikke og det slask. er bare en ske til din mayo, ikke? Du der bare... Ja, lige præcis. Det er jo egentlig også det, der er med det. Man kan skovle. Er du flere bingo? Jamen, vi havde PSG vinder, Toto Tango udgiver... Nej, det var sgu dem. Okay. Hvad tror du er mest realistisk af dem, vi har nævnt? Trump bliver skudt. Ja. Og dør. Men hvad er så nu? Nu er det her jo både, at vi optager podcast, et redaktionsmøde på en eller anden måde. Vi også sidder sådan lidt og prøver at finde ud af, hvad vi egentlig skal. Mm-hmm. Altså, du tænker at bare snakke lidt højt om, hvad vi forventer at gøre i løbet af året-agtigt? Det kan vi også godt. Velkommen til 2026. Untitled forventer at få 5.000 subscribers. Nej, men vi har snakket om sådan noget med nogle vlogs, og altså nogle ting, ligesom lidt mere vlogget. Jeg lavede den der havsur-ting, fordi jeg skulle finde på noget alene. Måske, lidt eller det måske, bare sådan mere hip-hop fokuseret. Så jeg tænkte på, at det kunne være fedt at vlogge Spot, så kigger jeg på Spot, og det er fucking elendigt. Al musikken, jeg lytter til al musikken. Det er ikke noget, jeg har lyst til. Er det fuldt program? Jeg tror ikke, det er et fuldt program, fordi det var kun sådan 5-6. Det er ikke fucking elendigt. Der er DJ Pater, og det er rigtig nice. Men ham, tror jeg på nogen ja. Har vi hørt et par gange, så det er ikke mega interessant i forhold til at tage til en festival. Men noget jeg egentlig også vil sige, det var i forrige episode, ikke at der er nogen, der rigtig holder os op på det, men der disser vi Roskildes lineup, helt fucking hjernedødt. Det tager vi også igen. Fordi der går et par dage efter vi har optaget episoden, og så kommer der flere navne. Ja, det er jo for eksempel Blade og Young Lean, og det kan vi jo rigtig godt lide. Og det kan vi bare rigtig godt lide, og det gjorde vendt op og ned på, at det faktisk var et godt lineup. Bro, SD Kid kommer, altså som er nok i... Ja, det kan du godt sige. Den største for tiden egentlig lidt, hva'? Ja. Mr. Chalamet. Ja, det er altså også sygt running. Som er kærester med, hvem var det? Jeg fandt ud af, han var sammen med. Det forstår jeg ikke. Ej, hun er bare kendt på fornavn. Hende Mette, ikke? Hende Mette, ja. Jeg forestiller mig bare hende som en blank fucking dør, og så føler jeg, at han er egentlig ret privilegeret og ret klog. Så jeg synes, det er lidt mærkeligt, at de er et forhold sammen, men det skal jeg ikke to each their own. Det skal de have lov til. Og så fandt jeg ud af, at han også var lidt gammel, eller han var ikke gammel, måske lidt. Han er 30, tror jeg. Jeg troede bare, han var sådan, du ved, 23 ja, han og ligner meget superstjerne, ung og sådan noget.
Det er jo også heller ikke, fordi det vores podcast skal handle om. Hvad hedder det? Hvad har vi ellers af planer i år? Ja. Eller var det ikke noget? Jo, det kan vi også godt tage. Der er slutrunde, hvilket der kommer noget content fra. Vi havde en drøm om at streame, men så skal man have 1000 subscribers på TikTok. Ja. Så det skal gå ind og følge, please. Ja, gå ind og følge os på TikTok. Jeg synes egentlig også, at selvfølgelig jeg følger ikke gratis, men jeg synes, altså, giver os nogle... Vi arbejder for det. Gør vi ikke det? Kan man sige det? Vi uploader hele tiden, det. Vi uploader hver dag. Hver dag, flere gange om dagen. Det var, om jeg skulle begynde at uploade hver time. Ja, det er det, ikke? Ja. Jamen, vi finder jo the hotspot, hvornår vi skal uploade. Ja. Og det går godt med det. Ja. Yes. Skal vi snakke om køl? Bare lige til sidst. Ja, så klipper vi altså, det ud. det er fordi, det er den 17. januar, ikke februar, 17. januar i dag, og efter det her, totalt fedt, når jeg er super mange tømmermænd, skal vi til køl, og jeg glæder mig til det, så jeg er rigtig ked af, at jeg har tømmermænd i dag. Ja. Men sådan er det, og der er der en masse, der skal spille, og det bliver fucking sejt. Vi skal til tredje køl-event. De har holdt lidt på Loppen, og så har de holdt et i Bakken. Jeg tror, det var på Bakken, har de holdt lidt. Men der var jeg der ikke? Der var jeg der heller ikke. Nå, okay. Der var To Tango også spillet. Det er rigtigt. Og så holder de... Hvor der var lang kø og sådan noget? Jeg prøvede engang. Jeg tror, det var en hverdag. Ja, men jeg tror bare mere, det var sådan, du ved, jeg så bare sådan... Det var ligesom... Story-sagt, at hvor var det et stort event. Ja. Eller der var mange, der gerne ville ind. Men nu skal vi til det tredje i Pumpehuset, ja. Hvor der var en hemmelig gæst, men som er offentliggjort. Vi skal ind og se Baby Bino og Asti. Ja. Vi skal ind og se Tonser. Skud. Ja. Vi skal ind og se Wiggy. Vi skal ind og se Y. Og en DJ, der hedder Bob. Jeg Bob tror, i pulten. Jeg tror, det er ham. Jeg tror at er han ikke også en del af Pizzagang, eller var en del af Pizzagang, eller hvad man siger. Det er bare Bob. Jeg er ret sikker på. Hvad hedder det? Og så er der afterparty med Aston. Aston? Afterparty med Aston i pulten. Ved vi, hvem Aston er? Blot hjerte. Eller, jeg ved det ikke. Og de har lige lagt billeder op af deres merch. Det ser sejt ud. Ja, det er fandme nogle seje ting, Køl laver. Ja, men vi skal derover, og vi skal se nogle sprøde kunstnere, og mega friske, og drikke en masse øl. Det ved jeg ikke, om jeg skal, men det bliver måske også nødt til. Ja, det bliver nødt til. Ja. Lav en TikTok. Og måske noget vlog. Du kan se her. I dag er 10-års jubilæum for det første Alle Elsker Pizzagang-album. Så man klippe det ind, hvis det er. Ja, hvis det er der. Hvis det er der. Ja. Og hvis ikke, så kører det bare sådan her. Ja. Og så tænker jeg, at min mave, den brumler. Ja, jeg er fandme sulten. Og jeg ved ikke, hvor godt det er blevet, det her. Men jo, jeg håber, det er en lille hyggelig episode. Ja, jeg synes, der var meget god energi, faktisk. Energy. Bau! Eller, ja. Hvis du keder dig, så synes jeg, du skal gå ind og høre Maliks nye sang, som hedder Dope, som laver al lyden her. Han har også været med til at lave Du er ikke interessant længere, Opland ny video ude. Jeg sad i en limo og en Lambo. Det så virkelig sejt ud. Hvad kan man ellers lave, hvis man keder sig? Man kan gå ind og like det, man kan sende det til sin bedstemor, man kan vise det til sin kæreste. Hvis man ikke har en kæreste, så kan man få en kæreste, date hende, gå et par ture rundt om søerne, hvis du er i København. Ja. Få en til at subscribe til Untitled. Eller ham. Bed din familie om at subscribe til Untitled, så du kan få 5.000 følgere. Ja. Eller subs. Du kan tage din bedstemors eller bedstefars telefon, lige logge ind på YouTube, oprette en bruger, subscribe. Fedt. Det skal jeg egentlig lige selv gøre. Jamen, jeg ved, at min mor har fået sådan et smart TV af mig, hvor jeg har lavet en bruger. Der er lige en subscribe. Sådan. Subscribe. Og det er jo derfor, vi har 1000 subscribers. Det er på grund af, at vi er logget ind på alle andres enheder. Og tusind tak for i dag. Tak for det. Var hyggeligt. Hej.